Som nogle af jer måske ved, har jeg snakket lidt om at lave et projekt. Det her projekt, nu vil jeg fortælle om, hvad det handler om. Det her projekt, det er en minibike til, jeg kan lige vise billedet. Hvor skal vi vise billedet her? Det er en minibike, og det er ikke en pocketbike, hvis nogen tænker, at det er de der meget små nogen. Den her minibike, den består af i dag, fordi de første episoder her kom vist mindre til at handle om selve motoren, fordi der går noget tid før jeg begynder at lave stel. Fordi det er mere et vinterprojekt, men de her videoer vil ikke komme ud så tit, men der vil komme nogle af de her. Og det mainly kommer til at handle om de første episoder af motoren. Ja. Den motor jeg har, det er en Briggs & Stratton. Det er engelsk mærke. Det er en rigtig gammel motor. Ja, rigtig, rigtig gammel. Det ved jeg ikke. Altså, det er i hvert fald for en snerydder. Det er en 200 kubik 5,5 hestes motor, som burde være lille til at kunne trække sådan en lille, motorcykel, ikke? Så det er i hvert fald det planen er. Jeg ved ikke lige, om den kommer til at se ud, som jeg viste på det her billede før. Jeg overvejer at bygge den lidt chopper-agtig i stedet for sjov skyld. Så ja, men vi skal sådan set ned, og så skal vi kigge på motoren, jeg skal pille, fordi jeg fik den startet i går. Nu skal jeg bare ned og pille nogle dele af, som ikke skal bruges på den. Og måske skal jeg skifte olie, jeg ved det ikke endnu. Og så skal jeg sådan set også have lavet noget på mit luftfilter, for eksempel til at starte med os. Og så det vigtigste, det er, at jeg skal justere fjederne på, i hvert fald på min, på gassen. Fordi at når du bruger den der gas, når du bare lige så stille, bare gør sådan, det skal bare, så kommer bare fuldstændig af bok. Og det er simpelthen så interne. Og så skal jeg også lige finde ud af, hvordan man slukker den, fordi i går så var det bare sådan, vi kunne ikke slukke den. Så er man nødt til at hive tændvejsproppen op, og så slukke den, ikke? Så det er det er i hvert fald det. Lad os gå ned og kigge på det. Det her, det er den her. Det er altså 5 hestes motor. Det er, hvor fanden står det her? 5 hestes motor. 360 omdrejninger i minuttet. Ikke 360, 3600 omdrejninger i minuttet. 206 kubik motor. Så det vi skal have gjort i dag, det er det, der sidder heromme bagpå, det kan jeg ikke lige vise endnu. Men der sidder noget fjeder og noget, remtræk og noget, som sådan set bare skal af, som vi ikke skal bruge til noget. Men til jer, der ikke ved noget om motorer, så vil jeg bare lige fortælle om, hvad der har været her. Så vil jeg se, den her, det kan ved alle jo, hvad er. Det er til at trække motoren op, når du skal starte den. Så kommer den her til at køre rundt, så får du trukket, hvad kalder man det, aksen, der sidder herinde i. Stemplet, den får du drejet rundt, og det laver også noget strøm, som kommer herop i tændrøret, som sidder heroppe i toppen. Vi kan få det af. Her, det her, det er herinde, der kommer strøm igennem det her, og heroppe sidder tændrøret. Så det er jo fantastisk. Lad os se, kan vi se sådan der. Og det her kabel her, det er bare til no use. It's literally no use. Og her, som I kan se her, der sidder benzintanken. Det man normalt gør her, fordi hvis du ikke åbner benzintanken en lille smule, så kommer der ikke noget luft ned igennem, så kan benzinen ikke løbe lige så godt igennem. Der plejer normalt også at være et hul, og det ser ud som om, der faktisk er et hul i toppen. Der er noget hul her, som I kan se her. Hvis man kan man se på kameraet her? Kan man se? Hvor er kameraet? Kan man se? Kan vi lige se? Se, der er nogle huller her. Og de huller, de gør sådan, så der kommer luft igennem. Men det virker som om, det stopper til, så det er jo ikke særlig godt. Så. Og heroppe, det er luftfilter, kommer luft ind her, og det går ned i karburatoren og hjælper benzinen med at få en ordentlig benzinblanding. Og det her, det er choke, det er, den har du inden, når du skal starte. Du kan også have den sådan lidt herude, så den ikke starter sådan virkelig hurtigt. Men når du skal slukke den, hvilket jeg tog fejl af, fordi jeg troede, det var chokeren, så man trækker den ud. Det er så bare den choke, så du trækker den ud, og så slukker motoren. Så det var sådan set det. Og så kan I se karburatoren her. Det er hele den her, der går ind her i motoren her og blander benzin. Så der kommer en indsprøjtning i en dyse, som sprøjter benzin ud og forstøver den. Så der kommer strøm. Kommer en antænding. Og herover den her lille, hvad skal jeg sige, sølvfarvede ting herop. Det er udstødningen, og det er lydpotten, og så er udstødningen her. Og det er så der, ja, alt huset kommer ud, og den er lidt
lort, så den larmer rigtig meget. Se her om bagpå, så sidder der her. Det her, det er aksen. Det er den, der går ind og tager fat rundt om cylinderen, som kører op og ned heroppe, når der bliver tændt når tændrøret her laver en gnist, og der bliver tændt benzin, så bliver stemplet trykket ned, og så bliver det sådan set skudt op igen. Og så det får det aksen jo til at dreje rundt, fordi så kommer den til at køre sådan her. Det her, det har været normal remtræk, og den her hernede, den har været til, fordi som vi ser, jeg sidder i en fjeder. Når du skulle stramme rem, så tager den jo fat. Så tager den fat, ellers så står den bare og drejer rundt rem. Og så hører du sådan set i fjederen her, og så tager den fat, og så begynder den at køre. Det skal vi ikke have. Vi skal derimod have en slyngkobling, som er et tandhjul, bare med, når den kommer op på et antal RPM, som er omdrejninger i minuttet. Så slår den til, og så begynder den at tage ved. Så man skal give lidt gas, før den først kører. Det er ligesom på en knallert eller en lille crosser, ikke? Nu er jeg på 50 kubiks. Så, men det her, det skal vi have af. Det her gamle remhjul. Det her remhjul herop. Den her ting, som er totalt ubrugelig, som bare sidder i vejen. Og så alt det her billige hul, som ikke skal bruges. Og så skal vi faktisk også tjekke olie, som er det her, der sidder her i siden og herover. Og hvis det er meget, meget sort og gammelt, så skal det udskiftes. That was actually pretty easy. Jeg troede, den sad mere fast. Nå, så den af. Som vi kan se her. Hvis vi kan zoome lidt herover, lad os se. Som vi kan se her. Det her, det er remhjulet her. Så kører remmen herop på. Kan du? Så kører remmen rundt herop på. Glæd rundt her. Og så spændte man den sådan kørt op, så remmen tog mere fat her. Så det her, det kan man egentlig godt bruge til noget. Og så er der bare alt det her ting herom, og det var en skrue der. Så det kan vi ikke bruge til noget. Så den lægger vi sådan set bare der, indtil vi på et eller andet tidspunkt gider at bruge den til et eller andet. Så det næste bare den her lille fiddly hud lige der, vi skal have. Og så bagefter, så skal vi have selve remtræk-tingen af. Og hvilket jeg tror bliver svært, fordi jeg kan ikke se, om det er umbraco-nøgler eller hvad det er. Nu har jeg fandme været land og rige rundt for at finde en skive umbraco-nøgle passet. Nu har jeg fundet den her totalt random IKEA-en, som af en eller anden weird grund faktisk passer. Den får vi ikke af. Måske skal vi finde en hammer og få banket den af. Så ved du hvad, det gør jeg lige. Det er lige hammer, ikke der. Så har min gode gamle dræber killer hammer her. Så lad os se, om vi kan banke den fri, eller så har vi højst sandsynligt noget ved det 40 eller andet sted. Det er 40. That is my good friend. Og nu væltede jeg til at lide. Ah, okay. Nu forstår jeg det. Jeg ser, det her lille stykke her, der går op lige der. Det der lille stykke, det skal vi faktisk have af, før vi kan få noget af. Så det skal vi også have gjort, hvilket er meget dumt. Altså ikke, nu fik jeg bare rykket den igen. Lad os se, om vi kan trække den ud med min... Se, om vi kan trække den ud her. Yes! Yes, vi fik den ud. That was awesome. Den her lille stupid ting her, den skulle bare væk. Klart, vi får hjulet ud her. Hvilket så fint. Åbenbart ikke gør. Jeg tror, jeg har fået en idé til, hvad vi kan gøre, fordi metal, det udvider sig jo, når det bliver varmt. Og jeg tror, jeg vil prøve at varme den her op en lille smule. Og nu har jeg i hvert fald prøvet rigtig meget med det her ved det 40, og det ser ikke ud som om, at den rigtig gider af den her. Hvilket jeg rigtig gerne vil have den til. Men problemet er, at ved det 40, det er brandfarligt, så det er jo great. Jeg lige har puttet en masse ved det 40 her. Men den... Jo, kom on. Det her, det hjælper faktisk at få drejet den lidt her.
Yes. Og vi behøver engang at varme metallet op. Som vi kan se, vi har faktisk fået den rykket rimelig langt ud nu. Yes! Fuck yes! Af med den her lille retarderede ting, som vi ikke skal bruge alligevel, tror jeg.